Hej, jeg hedder Michael, og jeg er fra BB Lokalnet. For et par dage siden, der var der en ældre mand, en ældre medborger her i Børkop, der ringede til mig, fordi hans løsning på internet og tv var blevet opsagt ved hans nuværende udbyder, og det var jo ikke så godt, det kunne han ikke rigtig leve med. Han havde også ringet til dem for at få en løsning fra dem, men de kunne ikke rigtig give ham en løsning, som det var forståeligt for ham. Og så ringede han så til BB Lokalnet, og vi ville jo rigtig gerne hjælpe. Så nu har han en bedre tv-pakke, end han havde før. Forstået på den måde, han har fået flere kanaler. Han har hurtigere internet, end han havde før. Men ikke nok med det, så sparer han 170 kroner om måneden. Det er altså 2.000 kroner på årsbasis, han sparer på tv og internet. 2.000 lige ned i lommen, er det ikke noget, vi alle sammen godt kan bruge? Det tror jeg. Så har du også fået en opsigelse, eller er du også utilfreds med din nuværende udbyder, så ring til os. Vi vil rigtig gerne hjælpe dig til at få en bedre løsning på dit tv- og internetprodukt. Du finder kundeservice-nummeret på kundeservice her, men i øvrigt så kan jeg også lige sige til dig, at vores kundeservice er bemandet af mennesker, ikke af en robot. Så ring til os og lad os hjælpe dig. Vi snakkes. Hej.